Hej, og velkommen til min bolighandel Favrskov. Under normale omstændigheder ville vi have holdt åben hus på alle vores ejendomme hen over påsken. Det gør vi ikke i år. Men du har selvfølgelig stadigvæk mulighed for at få foretaget salgsvurdering af din ejendom. Stadigvæk gratis og uforpligtende selvfølgelig. Og du har også mulighed for at få fremvisninger af de ejendomme, vi har til salg. Fremvisningen kan foregå enten fysisk, som du kender det fra tidligere, eller det kan foretages virtuelt, hvor jeg går rundt med et live-kamera, og vi har telefonforbindelse, og vi ser huset igennem sammen. Så der er ikke noget til hente for, at vi ikke enten kan sælge din ejendom eller finde en god bolig til dig. Min bolighandel Favrskov holder åbent hele påsken. Rigtig god påske!